Sådan her så det ud, da politiet den 22. november i 2023 rykkede ind på Christiania og ryddede hashmarkedet på Pusher Street. Klokken er blevet 15, og politiet er rykket ind på Christiania. Rydningen er i gang. Jeg skal bede om at trække ud bag afspærringen. Også pressen. Også pressen. Selvom det her ligner en typisk rydning af Pusher Street, så kan det være indledningen til det sidste kapitel i Pusher Streets historie. Jeg er meget træt af Pusher Street. Jeg er meget træt af den kriminalitet, der foregår på Christiania. Hvad der gør den her rydning anderledes, og hvordan det hele gik, får du svar på nu. Der er kun gået et par minutter nu, og nu er der ikke nogen mennesker på Pusher Street. Vi er blevet bedt om at gå op bag en afspærring, som går lige herover. Måske så får vi lov til at komme ind og kigge igen om lidt. Der står faktisk her, hvor jeg er nu, noget jeg så blive båret væk tidligere. Resterne af en hashbod. Og den der, den blev altså båret væk af pusherne selv. Det er ikke noget, politiet har noget med at gøre. Det skete måske lige en halv time før, at politiet ankom. Så kommer der nogen her. I går meldte Københavns Politi ud, at de i morgen rydder Pusher Street som et skridt mod at kunne lukke hashgaden permanent. Først og fremmest så vil vi gerne sende et signal om, at der er flere forskellige myndigheder, blandt andet politiet, Fonden Fristaden Christiania og Christianitterne selv, som har sagt, at Pusher Street skal lukke permanent. Og det vil vi jo sådan set gerne i gang med at gøre. Christianitternes ønske om at lukke Pusher Street blev slået fast i august 2023, efter skuddrabet på en HA-rocker blev tredje drab på Christiania på bare 3 år. Politiet siger selv, at det ikke er fordi, de nu har skruet op for deres indsats på Pusher Street. Den er allerede massiv. Vi har en omfattende indsats, og det har vi også haft et godt stykke tid før det her tragiske drab skete i august. Alene i 2022 havde vi jo op mod 1000 anholdelser af personer, som var relateret til den organiserede hashhandel. Generelt så er det sådan, at vi rydder ca. 100 gange om året. Det gør vi i år, og det gjorde vi også sidste år. Altså at hashboderne bliver ryddet fuldstændig og bliver kørt væk på en lastbil. Men selvom politiets indsats ifølge dem selv ikke er meget anderledes, så er det alligevel noget nyt, at en rydning som den her blev annonceret flere dage i forvejen, med start på et bestemt klokkeslæt. Altså, jeg tænker, det er stor ståhej, og så må tiden vise, om det er stor ståhej for ingenting. Det er ikke noget nyt for os, at Pusher Street bliver ryddet. Hvad der ligger bag af tanker omkring, hvorfor man har forannonceret det, hvorfor man er nogle flere timer her osv., det kan vi kun gætte, og det er ikke noget, vi ved noget om, og det er jo heller ikke vores job at vide det. Der er gået cirka 10 minutter nu. Vi står stadigvæk og venter ud bag ved afspærringen. Det er kun politiet, der er på den anden side af afspærringen. Det hele foregår ret stille og roligt på det her tidspunkt. Nu prøver jeg lige at gå en tur rundt om, for at se, om jeg kan se noget andet. Hashmarkedet på Pusher Street har historisk set, for det er der jo stadigvæk, været umuligt at slå helt ihjel. Men der har været eksempler på, at markedet har været lukket ned i længere tid. I 2004 for eksempel besat politiet nærmest området efter en større aktion. Politiet patruljerede talstærkt på Christiania i mere end et år. Under coronapandemien var Pusher Street også lukket ned. Og i begge de her tilfælde så man, at når Pusher Street var lukket, så opstod der nye hashmarkeder i andre dele af København. Fyldt med hash, ja. Forsælgninger, ja. Og de er borte. Ja. En stor del af den københavnske hashhandel er flyttet ud i hashklubberne, efter at politiet sidste år ryddede Pusher Street. På det tidspunkt, vi laver den her video, er der et nyt lovforslag på vej, som ifølge justitsministeren giver politiet de værktøjer, de har brug for i kampen mod banderne og deres handel med ulovlige stoffer. Og selvom det kan være med til at sprede hashmarkedet ud over København, så skal værktøjerne lige nu bruges målrettet mod Pusher Street alligevel. Grunden til, at vi gerne vil have det fjernet på Christiania og få lukket Pusher Street, det er, at det er blevet et område, der i sig selv er kriminalitetsgenererende, voldsgenererende. Fordi at den organiserede kriminalitet og bandekriminaliteten sammen med hashmarkedet har slået så dybe rødder inde på Christiania, at det reelt set er dem, der er herre, mere end det er christianitterne, mere end det er myndighederne eller politiet eller alle mulige andre, så er det en selvstændig pointe at få det fjernet fra Christiania.
Man kan måske fornemme det her bag mig, men politiet de er ved at være færdige. Klokken den er 4:15 på det her tidspunkt. Og den her bil skal til at køre, den der bil skal til at køre. Lastbilen derovre, den er ved at være fyldt. Og så bliver det lidt spændende at se, om de bliver, sådan som de sagde, de ville. Fordi der er lagt op til, at politiet skal blive på Pusher Street og patruljere frem til midnat. Så hvis de ellers er færdige med at rydde Pusher Street nu, så forestiller jeg mig, at de hæver afspærringen, og så kan alle lige pludselig være tilbage på Pusher Street, men jeg forestiller mig også, at politiet bliver på Pusher Street. Det, som der normalt sker, når politiet rykker ind, det er, at kunderne står og venter, indtil de tager afsted igen. Og det kan de selvfølgelig ikke gøre igen. Så kan de komme tilbage i morgen. Vi ved jo ikke endnu, hvilken kadence det kommer til at ske. Og hvis de for eksempel siger, hver onsdag er der lukket nu, eller hver fredag er der lukket nu. Man må se, hvilken adfærdsregulerende effekt det har. Det ved vi ikke endnu. Men jeg håber da, eller tænker, at politiet må have en eller anden plan med det her. Jeg håber, det er noget nyt, de er i gang med, og det må tiden vise. Men jeg tror, at når de rykker ud igen, så bliver det, som det plejer, så rykker markedet ind igen. Altså, vi er ikke naive i den forstand, at vi tror, at det hele stopper, når vi har ryddet det. Vi ved udmærket godt, at hashhallen starter igen. Vi har sagt, og det siger jeg også gerne igen, at vi kommer til at lave de her nedlukninger en gang imellem og løbende, sådan at folk vender sig til at pushe street. Det kommer til at lukke på et tidspunkt. Hvorfor varsler I det her på forhånd, endda et par dage på forhånd? Jamen, det gør vi, fordi vi håber, at dem, som måske havde tænkt sig, at de ville ud forbi Christiania og nærmere betegnet Pusher Street og købe noget hash, at de kan læse, at det skal de ikke lige den dag, der vil være lukket. Og derfor så har vi en formodning om, at hashboderne den dag ikke vil opleve nogen omsætning. Og så begynder køberne og sælgerne og sådan set også leverandørerne at opdage, at Pusher Streets dage er talte. Som man helt sikkert kan fornemme nu, så er rydningen af Pusher Street overstået. Politiet er blevet tilbage og patruljerer, sådan som de sagde, de ville. Derude løb Pusher Street før. Der er ikke noget tilbage. Der er ikke nogen boder. Det hele det er pillet fra hinanden og kørt væk. Nu falder mørket stille og roligt på. Der er blevet tændt for nogle lys. Alt har foregået stille og roligt. Der er enormt stille stadigvæk omkring Pusher Street på det her tidspunkt. Politiet er her. Der er rigtig meget presse. Et par enkelte maskerede personer bevæger sig rundt i periferien. Men ellers så er det overstået på det her tidspunkt. Jeg var der ikke selv til at se det, men der kom vist hurtigt gang i hashsalget på Pusher Street igen. Politiet mindede den anledning om, at den her aktion altså kun var begyndelsen. Ja, jeg kan godt forstå, at man måske troede, at det ville have sådan en stor, konkret betydning her nu, men i dagene op til den aktion, vi havde i går, der har vi også været tydelige omkring, at det her det ikke var nogen mirakelkur, men det er starten på, at vi skal tilvende folk til, at Pusher Street ikke er det samme som organiseret hashhandel. Tak fordi du så den her video, og husk nu at abonnere på vores kanal.